Fører ideen konsekvent, blev hun nødt til at sløjfe køkkenhaven og skærehaven, der lå sammen lige vest for kastanjerækken, det vil sige på overgangen mellem havebilledets mellemrum og baggrunden. De genopstod i meget begrænset form i kanten af frugthaven. Baggrunden i Rungsted Lunds romantiske landskabsmaleri dannes af engen og lunden. Ligesom på rigtige malerier fylder den mere i virkeligheden end på billedfladen, men det er alligevel kun en afstand på 300 meter, som skulle give illusion af uendelighed. At det er lykkedes så godt, beror på, at den serie af landskabsrum, der er tale om, er tilpas sløret i forhold til hinanden. Der er ligesom gardiner og halvåbne fløjdøre mellem rummene, som nok gør det muligt at skimte igennem dem, men som lader betragteren i uvidenhed om de virkelige størrelser. Det er som i scenografien til Sylfiden, hvor man også på en begrænset plads skaber perspektiv i landskabet. Illusionsnummeret lykkes måske bedst, når luften er diset og giver det bageste skovbryn en blålig tone. Vandrer vi nu ind i billedet, ud i den virkelighed, som sceneriet trods alt er, så gælder det også der om at få de 300 meter til at indeholde så meget som muligt. Det opnås ved stiernes placering. På Rungsted Lund går de hovedsageligt i grænsen mellem de åbne engarealer og de omgivende skovbevoksninger, men med stor variation i forløbet og med hyppige knæk og hindringer, som tvinger til opmærksomhed. Dermed bliver oplevelsen rigere, end hvad størrelsen synes at love. Begynder man vandringen ved søen og tager den sydlige sti, kommer man snart til det sted, hvorfra man kan se ud over den fordums køkkenhave, som nu græsses af dyr, og hen imod resterne af frugthaven. Hvis man drejer af mod sydvest, kommer man først gennem et lyst krat af hassel og roser, men når man har passeret bag om gartnerboligen, er man umærkeligt kommet ind i en skovlignende bevoksning med store træer og frodig skovbund. Man når lige at mærke, at træerne lukker sig om en, da det lysner igen, og man befinder sig ved engen lige inden for brynet. Og til Evaldshøj løber stien så langt fra brynet, at man får lejlighed til at føle skovens mørke, når det er sommer, og engens lyse flade. Fortsætter man mod højen i nord, hvor engen danner hjørne, kommer man til at vandre ligesom skiftevis indenfor og udenfor gardinet i en stigning, der hele tiden giver nye billeder af engen. Man får lejlighed til at opleve, hvordan den flyder ned mod huset og havet i bløde bølgeslag. Ved foden af Evaldshøj lokker en forgrening stik mod vest. Den fører hurtigt gennem den smalle skovbræmme til en bænk, Gøgebænken. Her kan man sætte sig og lade blikket følge lundens udvendige skovbryn og de åbne bølgende marker hen til Folehaveskov. Og herfra kan man i tanken vandre tilbage til udgangspunktet. Den store park gik i et med skoven. De høje træer vil langsomt tilbage for at gøre plads for brede plæner, busketter og gruslagte snoede havegange. Nær ved huset kom blomsterbedene til. Havens frue fulgte den vej, der førte op mod huset. Sådan beskriver Karen Bliksen i en herregårdshistorie Ulrikkes hjemkomst efter et hemmeligt elskovsmøde i skoven. Det er symbolet på tilbagevendelsen til hjemmets pligter og konventioner, men det er også en god beskrivelse af promenaden fra Gøgebænken til eftermiddagsteen i den grønne stue. Og det er ikke det eneste sted, hvor hun omtaler denne rytme mellem have og landskab. I fortællingen Ringen, hvor en freudiansk psykologi formæler sig med naturmystik, går vandringen den modsatte vej i indledningens skildring af den lykke,